Med de regneregler, vi så i den forrige video, er det nu muligt for os at differentiere et vilkårligt polynomium. Altså et polynom skal forstås som en funktion med forskriften f af x er lige med a n gang x i n'te plus a n minus 1 gang x i n's minus første osv. Og den måde, at vi differentierer det på, det er med, at hvert led skal differentieres for sig selv. Og så beholder vi konstanten, altså koefficienten her, a n, a n minus 1 osv., a 2, a 1 og a 0, det beholder vi. Og så x i n'te, eller x i n minus første, kan man så differentiere ved at bruge den der regneregel, der siger, at x i n'te differentieret er n i x i n minus første. Det vil sige, at man tager simpelthen eksponenten n og sætter den ned foran, og gør den en mindre heroppe. Og lad os tage nogle eksempler. Vi starter her med et 4-grads polynomium. X i 4 plus 5x i 3 plus 18x i 2 minus 60x plus 6. Og når vi differentierer det, så får vi, at f mærke x er x i 4 giver 4x i 3. Her lader vi konstanten 5 stå, og siger vi x i 3 giver 3x i 2. 18 bliver stående. X i 2 giver 2x. Minus 60x bliver minus 60, og konstanten forsvinder. Og så tager vi lige og ganger tallene sammen her. 15 gange 3 giver 15, og 18 gange 2 giver 36. Det er f-mærke. Vi kan også tage et andet grads polynomium, vi kalder det g. Minus x i 2 plus 4x minus 10. Differentieret giver det minus 2x. Minus, man kan forstå sådan, at minus 1 er den konstant, der står foran. Den lader vi stå. Så står der minus 1 gange 2x, eller minus 2x. 4x bliver 4, og konstantled forsvinder. Næste. X, så til h af x er lige med 10x plus 5, 50x i 5. Det vil sige, det er et 5. grads polynomium. Og når vi differentierer, så får vi så, at 10x bliver 10. I det næste led, 50 bliver stående. X i 5. giver 5x i 4. Så ganger vi 50 og 5 sammen, så der står 10 plus 250 gange x i 4. Og så kan man selvfølgelig bytte om på de her to led, hvis man gerne vil have, at 4. grads led står først. Her der har vi så x i 3. minus x plus 40, og det er givet 3x i 2. minus 1. X i 3. 3x i 2. minus x er det samme som minus 1x, så det giver minus 1, og konstantled forsvinder. Vi tager et sidste eksempel. Vi har grafen, der er tegnet for 3. grads polynomet f af x er lige med en halv x i 3. minus 7x i 2. plus 29, en halv x minus 30. Vi vil gerne finde hastigheden i x lige med 3. Her har vi 3 på x-aksen, her har vi punktet. Vi vil gerne finde ud af, hvor hurtigt vokser funktionen her. Først så differentierer vi. Her står funktionen igen, og når vi differentierer, så får vi så en halv gange 3x i anden minus 7 gange 2x plus 29,5. Og så siger vi så tallene gange sammen. En halv gange 3 giver halvanden, 7 gange 2 giver 14, så får vi en differentieret funktion, der hedder halvanden x i anden minus 14x plus 29,5. Så indsætter vi x lige med 3 i vores differentierede funktion her. F mærke af 3 er så halvanden gange 3 i anden minus 14 gange 3 plus 29,5. Og det giver udregnet alt i alt 1. Og der kan vi se, tangenten her har altså en hældning på 1. 1 ud, 1 op, 1 ud, 1 op, 1 ud, 1 op. Den her linje her, som altså så har en hældning på 1, kan vi se, den skærer y-aksen i 6. Så det vil sige, at hvis vi skulle se på ikke bare hældningen af linjen, men hele linjens ligning, så vil det være y er lige med 1x plus 6. Og i den næste video, der skal vi se på, hvordan man kan finde hele ligningen til en tangent ud fra en graf og den givne x-værdi.